Hey, where's these knives? Da kommen wir am Land. Hier ist unser Gehirn. Nur weil nicht wollen, da wir. Gut. Hey. Hvad er det, den her der, hvis det sniper? Den er en granat. Det var simpelthen en stor kasse, den havde ind i baglommen. Jamen altså, det var... Altså... At jeg så ham ikke engang, altså, han var der ikke. Altså, jeg så lige pludselig, der var et eller andet bag lige da du vendte om, og så vendte du der hurtigt igen. Ja, altså, så tænkte jeg lige... Jeg troede nemlig, det var din marker, det var. Jamen altså, jeg så det lige pludselig, og så tænkte jeg bare... Jeg må lige skyde det i hovedet, altså. Og vi ved jo godt, hvad der skete sidste gang, jeg prøvede at skyde noget i hovedet. Altså, det der bare til, når jeg får den idé, at det skal skydes i hovedet, så er det bare farligt. Kommer tilbage lige til karma. Ja, altså ham der, han troede, at ved at skjule sig. Nå, det er derfor jeg ikke så, det er fordi jeg kom ud her. Men altså, man kan sige, han var ikke farlig indtil jeg skød ham i hovedet. Det ved man sgu ikke. Hvor fanden kom du fra? Wow. Gravity kick. Ja, lad os lige se. Hvor fanden er den der bottle med tis i? Ja, ved du hvad? Come on, man. Der må være noget herinde med sengene. Om det er den der, jeg tænker lidt på at kigge den ned, så se. Kommer ud, vi kan springe lidt. Det er faktisk en god idé, hvis det er det, fordi hans weakness, det er fire. Jeg har set Ole Henriksen en gang. Fucking lort. Dribbel nu med den. Jeg undrer mig, at du får den ned, og så skyder du, så bliver du selv sprint i luften af den. For det ser jeg, hvor dum han er. Han står bare der. Blup. Ja, det var lige Sebastian, der var kommet der. Så... Du skal hjælpe dig. Så... Nej, ikke. Han bliver bare ikke dernede. 2 timer. Hvorfor står han så og knæpper dernede? Altså det er den eneste... Hvad med derinde? Derinde? Ikke derinde. Herinde? Det er hvordan du kom fra, ikke? Det er der med brain juice. Okay. Men vi fandt ud af en ting. Altså helt til højre? Nej, ikke. Okay, du skal ned så. Jeg vil godt bare blive her, så. Jeg måtte bare ikke om at gå herned. Jeg skal nok følge med ham her. Men det kan du se, han ikke gør. Hvor fanden blev det af? Den der, du kan godt se. Jeg er sikker på, at hvis der så kommer 300 zombie, har jeg en lys tændt. Jeg ved ikke. Det har du. Ja. Prøv at slukke. Du kan finde ud af det. Er det en bump? Nej. Det er en kode ting. Det er en advanced computer. Why would they put a bomb like this? Do you think we can get past it? Stand back. Stand back. Let me see if I can disarm it. Springer sig lidt i luft. Nu er der bare ikke kommet zombier her. Du kan godt bruge et fucking checkpoint. Ja. Hvad så? Okay, prøv lige at se, hvordan han sigter. Han sigter bare ned, ikke? Altså... Jeg ved ikke med dig, men altså, jeg har sådan lidt med... What the... What is it, this sound? Checkpoint. I thought it was something electronic. Nu får han det der. Ja. Don't tell me I have to fuck ham om i røven også. Det er normalt igen. Det er normalt igen. Så er det. Ja, jeg skulle se det. Jeg har så en glove på. Joseph, after Connelly, I thought... I don't know what came over me. I haven't been feeling well, but... Look, let's just get out of here. There's something wrong with this place. Yeah. Jeg tror, han ender med at blive vores dune. Det vil ikke være hans dune.
men jeg bliver nødt til at skyde med røvhullet. Ja. Så en eller anden grund, altså, så har jeg bare sådan... Jeg skulle spørge mig om et af de her, de er bare indeholdt en zombie. Altså, ja. I de fleste andre, der ville det bare være sådan et eller andet... What the fuck? Nå, okay, jeg kan tale med ham. Så jeg ikke får at tale med ham. Okay. Jeg kan se, hvor længe han kan huske. Det er bare sådan... Jeg tror bare, han bliver ved. Tror du ikke? Jo, han gør. Det gør han, det gør han. Oh my god, det er en stige. Oh, weakness. Oh my god, det er en stige. Det er bare min weakness. Så. Åh oh, nej, det ligner lidt den der, du ved godt, hvad jeg mener, ikke? Mhm. Laura. Mhm. Nej, det er ikke i chapter 6 først. Det ligner lidt. Vi dræber hende. Jeg ved det ikke. Okay, der er tre. Åh, jeg skulle lige sige, der er tre døre. Nu er det noget mere normale omstændigheder. Så der er noget derinde. Ja, men jeg er lidt bange for at gøre det her. Hvis jeg når lige prøver 3 shotguns først. Nå, men hvad nu hvis det... Ej! Så du lige det? Det lader du lige... What? Brain stew. Nej, nej, det er min hånd. Den smasker nu. Okay. Det var ham, der brækker sig. What? Prøv lige at se bagved os. Ja, der står han. Ja, jamen det var bare det. Altså... Det er det, jeg siger. Han er en brutal master. Hey, det var bare så der, jeg så mig lige pludselig. Altså, jeg var ikke lige så hyggelig som, du kan godt huske dengang med ham der, Lad os se, hvad fanden er det? Åh, det er den der, kan du huske den? Den er, du kan huske, jeg skød den, og så ramte den lige ved siden af mig. Og så fandt du ud af, hvad den gjorde. Den dræbte mig. Ja. Jamen, jeg ved ikke, om man kan smadre brain juice, altså. Hvis jeg kunne komme til et sted, hvor der var et safe point, og sådan lige noget brain juice. Du kan godt finde på bare at gå ind, og så bare prøve at save, så gå ud, og så smadre brain, se om man kan smadre brain juice. Fordi jeg så ikke en indikation af brain juice eller noget. Okay, der er to steder. Okay, der er to døre. Der er den her dør, og så den her dør. Og det er sjovt, det eneste jeg gjorde, det var bare at gå derhen. Jeg vil tage den lille dør først. Lige du fik et checkpoint der. Ja. Og det er også et save point, det der. Herinde? Det kan du se på døren. Er du sikker på, det er et save point? Ja. Mhm. Du kan høre musikken. Ja, altså godt høre musikken. Så går jeg ind. Så står der bare sådan en zombie, som gør nu. Altså, fint. Der er ikke ret det, altså vi blev en forvandt til, at... Hør. Ja, altså vi bare blev en forvandt... Der er ikke ret det, vi blev en forvandt til, at save points lige er sikre. Altså... Okay. I knew it. Jeg tror, det ender med, at du tager et spejl, og så er det ikke her, du kommer hen lige pludselig. Så måske ind i en mind, der er nærende. Så sidder og tænker, hvor fanden er jeg så bange for lys? Men altså, akkurat i en åben dør, det er faktisk det er mere scary. In en lukket dør, har I godt? Mhm. It's been a while since you were last visited. Alligevel ikke. Okay, lad os se der. Patient claim abuse. Mental patient claim abuse. Appears a trip of the iceberg. Abuse only tip of the iceberg. Nice! At Beacon Mental Hospital claim they are being used in behavioral engineering experiments by unknown agency. Ja, altså nej, nu sidder jeg lige, altså jeg synes mere, at min abuse, altså et eller andet på on the iceberg, altså at, sådan som jeg læste, det var, at han simpelthen blev abused, mens han var på et isbjerg, og så sidder jeg og tænker, det lyder sgu da ikke så slemt, gør det? Vær lidt mere safe. Har en nøgle, har vi ikke? Den er fra rotten. Ja, det var ikke rotten, det var en statue. Ja, ja.
Jo, jo, vi har det, men altså... Det var fedt, jeg lige var tilbage dertil. Ja, det var det, altså. Og så altså. Rendte han rundt, med en statue på ryggen. Som er civil til. Ja, altså, jeg ved ikke rigtigt, hvorfor man skal civil til rotten. Det er mutant. Det kunne egentlig være sjovt, hvis der var et trofé, altså. For det er altså bare civil til rotten. Nu skal vi se, om det er hernede. Altså personligt, det jeg helst ville have her, hvis jeg skulle kunne vælge, det ville være sådan der, yes man. Hvad er det? Kan du se det? Den er lige der. Det er bare mig. Hey, så står bare det, jeg griber ikke en, mens man er i en wheelchair. Jo, men du ruller den. Den ruller bare foran dig, du løber bagved den. Og så smadrer den bare alting. Ja, man reacher dem bare over, altså jeg ved ikke. Altså jeg ved bare ikke, hvilken en jeg skal tage af dem. Ja, altså, den der, den var rigtig god. Jeg tror det er RNG. Altså det er bare... Random, altså personligt, der vil jeg gerne have nogle flash bolts. Så får du også 5.000 af de der ting, der er til at lave bolts. Nej. Altså okay, dog. Altså på den ene side, det er en god ting, men på den anden side... Jeg lukker opgraderinger. Altså, ja, men altså, det er ikke det. Altså, opgraderingen kan være ligegyldig, fordi at... nu skal vi finde den her. Du kan se her, altså... Vi har ingen bolde. Jamen til det, de andre ting. Jeg forventer bare, at hvis vi ser Invisible Horrors... Det gør vi ikke med. Altså dem synes jeg virkelig, de er åndssvage Invisible Horrors, fordi de er ikke uhyggelige, de er bare irriterende, fordi at hvis ikke du har de der flashbolts, så er det godt til at stikke dem op i røven. Altså for eksempel, her er de, der er ingen måde at kill dem på rigtig. Mm-hmm. Ja, der er lige den der, hvor de kommer og angriber dig, hvor du bare spammer og left stick kommer tilbage. Ja, men problemet er, at det går til, at du har nok fest power upgraded. Ja. Sådan set. Nu skal vi så se. Alt det der med lige power, du gerne vil have. Okay, prøv lige at se. 150. Ja, vi skal gøre det, fordi... 6.000. Ja. Syringe recovery. Sprint speed tillader til, at vi faktisk har brug for. Altså, det er ikke ret lang tid, altså 1 sekund, har jeg godt. Nej. Men altså, det er det værd. Okay. Det er sgu ikke rigtigt. Altså... Med lige, man gør det ikke ret meget, altså. Det går i agony bolts. Det kan være, vi går op fra der, de der ting her. Ah, så der. Vi går op fra der, stoppen her. Nu skal vi se der, hvor lang tid the area. Det er, hvor lang tid, altså hvor meget det er, og hvor lang tid den var. Men ja, kan vi vide. Altså, den er god. Ligesom flashbolten. Det er derfor, jeg opgraderede den. Men altså, den der, det er en god idé at opgradere. Det er sådan lidt de eneste, vi har brug for. Det er flash og shock. Explosive er også gode på en måde. Altså sådan, hvis vi havde haft nogen. Men lad os lige prøve. Ja, lad os opgradere den her. Lad os se. Den dækker det samme area, det er bare flere sekunder, den nu dækker. Til gengæld den næste, den er pænt syret opgradering. Ja, 2 sekunder. 2 minutter. No, no. What? 2 minutter. Han står bare der og tæsker løs på dem. 2 minutter. Det var ligesom ham, der gik ind i væggen. Ja. Jeg tror, jeg stod og skidte ham sådan i baghovedet. Og det ramte ham ikke. Men så skulle jeg med en harpun i røven. Så døde han. Nej, han døde ikke. Han var i hvert fald... Han blev aware af, at du var der.
I think they're not his work, bro.